Hallo alle sammen, og velkommen til endnu en episode inden for Ark Serveren. Ja, og siden sidst, så ser jeg måske en lille smule anderledes ud, og det er fordi vi har flyttet base. Og jeg kommer ikke til at vise det hele flytningen, så hvis I vil se det, så skal I enten hoppe ind på Sakis kanal, eller ind på Shomis kanal, hvis I vil se det hele. Jeg kommer kun til at vise nogle få clips. Og det er fordi, jeg bliver nødt til at vise det, fordi ellers er der mange ting, der ikke giver mening. Det gik helt galt. Alting gik galt, da vi skulle flytte. Og så, det er derfor, vi har fire Tyranodons nu. jeg tror, vi har en af de der mower tilbage, som vi skal hente senere i afsnittet. Alle de andre mower, de er døde. Og det, der kommer et klip her, med hvordan de døde. Gør det noget, hvis man kommer for tæt på dagen? Skorpioner? Ja, tror du, men dør noget, der er sådan henne. Okay. Altså, fløj ind der ved krystallerne. Oh, der er op! Sange? Shumi, jeg bruger din hjælp! Okay. Du er stadig efter os. Afsted. Løb. Jeg er stadig efter mig. What? Jeg kan ikke flyve hurtigere. Nej. Jeg bliver lagt. No! Vent, jeg skal jo i dino-patruljen. Din dino døde, sagde jeg. Tak, jeg dino døde. Ja, der er en skorpion, der gik på den. Det er lidt uheldig. Der er en manta ray derude også nu. Den flyver i hovedet på mig også. Ej, okay. Nu. Jeg er bare flot væk. Det var også uheldigt, at vi kommer ned forbi en drage. Men vi har fundet en helt ny basested her. Vi har fundet sådan en grotte at bo i. Den er mega nice. Og så har vi begyndt at bygge noget base. Og vi har været nødt til at lukke af ind til grotten. Fordi vi kom måske forbi Bimse og Emmas base. Da vi var ude og kigge efter nye baselokationer. Og vi havde et stort uheld, da vi var der. Så nu Bimse og Emma, de er lidt sure på os. Så de har været forbi et par gange. Og en lille smule PvP. Og vi har været nødt til at blokke vores grotte af, så de kan komme ind og prikke til os. Og der kommer lynhurtige klip af, hvorfor de er sure på os. Er der ikke vinduer? Nej, jeg kan ikke. Det er lige når du er over mig. Man kan ikke flyve endnu. Jeg har dræbt ham. Isko? Jeg har ikke noget der. Jeg dræbte mig selv. Det er tidligt, at jeg bare begyndte at bekrige. What the fuck? Hvad sker der? Jeg tror, at barrel rollede ind i den. Han så stod ham igennem væggen, og så faldt jeg selv af, og røg ned ad bjerget. Bimse, disclaimer, hvis du ser den her video. Det var Isko. Vi havde intet med det at gøre. Nej, han er smidt ud af holdet, vi kender ikke noget til det. Der skete med en ting. Oh nej. Nej, så nu er det også så griefer. Nej. Ah. Og det var der små kæledyr jo. Det var Ems og Bims. Der var enig sang masse, altså. Ej, hvor får vi tæsk. Det er ikke godt. Okay, vi bliver nødt til at finde steder, hvor de ikke kan finde os. Vi bliver nødt til bare cut den her video, så bare bo et sted under jorden. Episode stopper her. Vi ikke aner, hvor jeg er. Bimse og Emma Babe var forbi vores base, inden vi fik lukket den hele dag. De nokker Shomi ud, det er derfor, han siger nej. Min mic var sat op til den forkerte, så I kan ikke høre mig. Men de nokker Shomi ud, og så kommer de efter mig. Så der kommer en lille smule PvP. Jeg skal bare tænke på det, så den nakker dig ihjel. Hvordan kunne vi ikke... Hvad så? Har I fundet der?
Efter Isco og Sakis mower, de døde, og de fik tæmmet Tyrannodons, så var den mower, jeg red på, den røde mower, der var måske lige langsom nok. Så vi fik tæmmet en Tyrannodon i stedet for. Mega højt level, Børgeben hedder den. Men vi blev nødt til at efterlade vores mow, som Shomi har fået navngivet den røde baron. Så vi skal tilbage og hente den røde baron. Men inden da, jeg kan lige vise klip, hvor vi tæmmer Børgeben og efterlader den røde baron. Der er 135 Tyrannodon, vi godt kunne tæmme her. Hvorhen? Men så skal vi... Der. Så tager det tid. Men... Ja. Hvad er max level egentlig, ved vi det? 150, tror jeg. Ja, 160. Skal vi så ikke vente? Eller når du vil gerne have en. Så ja, det, så, skal vi, der, så skal vi ikke vente lang tid på jer. Ja. Der er 35, 135, 25 og 60. Okay, jeg knocker den ned. Jeg må skyde. Hvordan står det til med din psyko, Tyrannodon? Den er på 72%. Så den skal spise en gang til, så er den done. Okay. Det kan godt være, at vores nye kirsebær her får lov til. Det er et stykke tid. Det overlever den nok ikke, men det finder du ud af. Jo, når en dag, du lukker ind, så står du bare, den er død. Kan du lige min ven her, Damien? Den er til gengæld ret cool, den der, du har fundet her. Mate, what? Den er pæn. What? Den skinner jo. Ja, men den kommer til at behandle noget lort, den her. Nu torter det. Der er sådan noget, der er suge over, vi efterlader. Det er helt sikkert sådan, det staves, ikke? Jo. Ja. Oh, den er op! Yes. Tyrannodon! Nu selv får lov til at rename den. Gale, den er højt level i forhold til vores. Oh, du følger efter Shomi. Det er jeg også gjort. Sådan der, altså jeg mangler lige at lave tag, og så bliver jeg også klar til at køre igen. Sådan der. Så den røde baron har et lille hus. Vi kan lige lukke døren, så den stikker hovedet ud. Meget nuttet. Ej, det er cute. Jeg har en sadel til den her. Ej, ven. Det er godt lide, at det ligner sådan en lille fuglehus. Skal vi flyve? Så vi flyver ud og redder den røde baron. Vi får hjælp af anden, som er min lillebror. Han flyver rundt på en kæmpe wyvern, fordi han er en mega nørd og har spillet alt for meget. Det er lige dernede. Er det det? Ja, lige herovre. Hvad så? Jeg kan ikke se dig. Lige herovre der. Det er herovre. Så skal vi meget gerne være lige i nærheden. Ja, jeg er fluffet. Jo. Jeg har fundet det. Oh, ja. Ja, ja. Ej. Hey, den røde baron. Lige hvor vi efterlod ham. Hende. Se, vi... Demolish. Hop. Sådan der. Tommy, så må du have Børgeben med dig. Hvad nu kigger på den, så jeg får lov? T, hvis du kigger på den. Sådan der. Hvor flyver du ikke på? Okay. Så er der bare hjem igen. Hvor er en lille anden hen? Jeg flyver bare rundt. Nej, ikke den anden. Den anden hen. Åh, okay. Han er derovre. Jeg flyver bare rundt. Og den ved, hvor jeg er. Jeg kan se dig. Jo. Jeg kan også se dig. Hvis ikke var fordi de var så langsomme, så var de cool at have som flyver. Den er ikke bare langsom, den er ultra langsom. Virkelig langsom. Og rart nok det der med, at en Tyrannodon den lige kan spinne to win, hvis man har brug for at være lidt hurtigere. True. Jeg er rimelig sikker på, at vi havde vores dør åben, da vi gik offline. Altså nu? Da vi gik offline i nat. Efter jeg havde lappet hullerne. Nå, har du lappet hullet i den anden også? Ja. Jamen, jeg var i gang med at bryde ind med min ex.
Og gaten er lidt low. Jeg er rimelig sikker på, at den anden gate bare var åben. Ja, ja, men det var, jeg begyndte at slå på den, inden vi fløj ind. Der var jo stadigvæk det der lille hul. Men, ja, men det er jo sådan et stykke C4, så er man inde. Ja. Se, så vi har fået vores måge med hjem. Så mangler vi bare Bo. Wait, what? Hvad sker der herude? Wait, what? Det må være Bimse, det der. Det må være Bimse. Så der Bimse bare smider Rex'es ud foran vores dør. Eller er den bare faldet derned? No way, den er... What? Det er bare en real Rex, der bare var faldet derned. What? Den er level 145? Han er en kæmpe høj level, jo. Så det er ikke Bimse, der har... der har smidt en Rex lige ind i vores base. Men jeg tror vi efterlader den. Fordi... de andre, de bliver virkelig triste, hvis jeg bare sidder til mig en kæmpe vild Rex, uden at de er her. Jeg tror, vi lader Rexen være, og så håber vi, den er her til næste gang, de andre også er på. Og når den er så høj level, så er chancen stor. Medmindre at der er en af de andre, der hopper over for dem. Så vi har fået reddet den røde baron. Vores sidste måge, der stadig lever. Mega vigtigt. Men vi mangler stadig et dyr. Fordi mens Shomi han streamede på et tidspunkt, så tæmmede vi en trike. Mega høj level trike til at skaffe bær til, når de andre kom på igen. Og den efternåede vi i basen, fordi den kan ikke flyve. Så Shomi og jeg skal lige tilbage lige at hente en kæmpe trike. Det virker altså rigtig, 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 rigtig langt at gå. Ja, det har du faktisk ret i. Som i, jeg er ikke sikker på, at den overlever tur. så er der også noget content i det, ikke? Ja, ja, ja. Okay, der er bare, jeg ser bare onde dinoer over det hele lige nu. Au, der står mig. Så er Flemming dør. Jeg er fucked. Flemish, jeg er rigtig fucked. Ja. Du er nødt til at se, hvor det blå drop var? Ja. Lige, jeg laver et smart trick nu. Tager du en af de andre? Nej, jeg kan da bare tage det ned, bevor vi bare har så bygget sig til at bruge. Jeg har Flemming. Jeg kommer ned til basen. Jamen, jeg skal stadig med loot. Wait, Flemming er næsten død igen. Mener du det? Ja. Det går altså hurtigt, der var 3 raptors på ham. 4 raptors render rundt dernede. Jamen, jeg kunne ikke se dem, der var for blot. What? Oh, er det ikke der... Bimse og Emma startede med at bo? Er det der? Jeg... Tosserne? Hvad vil det godt være? Hvad siger Top? Har de givet navn, den her? Mosschops. Hvorfor bygger de så pænt? Ja. Og de har en dodo derinde. Åh nej, der er lås igen. Jeg tror ikke, vi kan komme ind og stjæle ting. What? Ej, det er rimelig cool. Det der er sommerhus, hva'? Ørtene brød vi. Vi er enige om Bo var et mega højt level, ikke? Så du burde kunne tænke lidt. Det er Dodo-stranden. Dodo-stranden, det er der, vi darkede dem alle sammen. Prøv lige at bruge et battle roll igennem den, Tommy. Hvad for nemt? Battle roll igennem alle Dodo'erne. Er det? Ja, ja. Altså lige, jeg skal lige ned her, jeg har stamina til det. Jeg prøver. Jeg sagde 4. De døde alle sammen.
nogle kombier og hilo. Prøv at se her. Kan de der triple cut her? Nej, det kan ikke. Og den overlevede. What? Den døde ikke. Overlevede. Og den der. 200. 130. Okay. Vores base er lige nær han. Altså, hvis Bo ikke er højt level, ikke, så bliver sådan lidt sådan... 212. Her er Bo i. Jeg kan se ham. Jeg kan se en Wyvern. Oh. I nærheden af vores base. Er det ikke over vores bo, hvor basen? Vi går op her. Jeg er ret tæt på, faktisk. Mathildes fugle er stadig i vores base. Hun ligger stadig. Er der noget, vi skal have med? Er Tilde der stadig? Ja, ja, Tilde ligger der stadig. Altså, vi kan jo proppe en hel masse ting på Bo, og så bare tage alle tingene med. Og er ægget der stadig? Ja, ja, fertilized Argentavis æg. Og man kan se, hvad level de der forældrene er i. Level 207 og 209. Det lyder rimelig godt. Vi skal det med. Ja. Hvem er skal ride på Bo? Det skal jeg nok. Ja. Jeg tager Flemming til at følge efter mig så. Yep. Okay. Jamen så er vi afsted. Det der var, vi skal for at komme ned, ikke? Jo. Ja, jeg er lidt bange for, at Bo tager fall damage. Så vi kan bare tage ud over kanten. Oh, der er en Wyvern op top. Skal vi se den? Grøn, gul. Åh, den er fed! What? Ja, der kunne man altså godt lige... Hvis man kunne få sådan en cool Wyvern der. Kan vi se, hvad level den er i? Vi kan ikke tæmme den, så vi skal ned og finde nogle æg, men... Stadig. Hold da også en af de fremme, der ser cool ud. Den er blå lidt. Oh, ja. Jeg kan godt forstå, at vi ikke valgte at bygge her alligevel. Det er sådan, det kunne, at vi kommer ud af vores base, og der bare wipe-vælts over det hele. Vi prøver at sætte der vand hernede. Oh. Det er noget med, hvis du hopper af... Hvis du hopper af den, så tager den ikke fall damage, hvis... Så hvis du hopper af lige inden du rammer. Yes. Let's go, det virker. Så er I sådan der for? Ja. Charleston. Okay, det skader jeg ikke. Og der er en hej. I floden. What? Mate, den svømmer bare rundt. Mate, det er ikke sådan, man gør det. Vil du dræbe den? Jeg vil gerne lige prøve, det er vi. Gør hvad jeg bruger, ikke skal for tæt på. Sikker? Okay, Bo slagter den. Oh! Nu slår den igen. Ja, vi nakker den. Det er 5. Hej. Kæmpe nakket. Oh, en legende. Så er der fight. Oh, en Karno. Okay, hvis den havde været større. Hvis det havde været en Rex, så havde det været måske et problem for Bo. Men når det er bare en lille Karno, så er der ingen problemer for Bo. Spørgsmål, om vi kan tage dem. Ja, ja. Kan du se dem? Ja. Nå. Hun gad ikke charge. Okay, der er mange. Der er mange raptors. Holy shit. En tilbage. Bo, der bare skubber den ned ad bakken. Let's go, Bo, der får sidste kill. Yes.
Tommy, prøv lige at komme herned til venstre for dig. Der er lige et par dodoer inden, han er en kant. Og jeg skal lige en pause her. Der er også et æg. Og Tommy kommer. Han skubber. Bum! Du røg helt ned i vandet. Hold den. Den er død. Oh, se ham! Okay, det kommer Bo bare flyvende ind igennem. Velkommen hjem, Bo. Hold op. Så er Bo hjemme. Efter den lange tur. Den ser mega cool ud, den er i 130 her. Er du tæt på mig? Rød og sort. Jeg vil vandfaldet. Det er stort vandfald. Det skal vi have. Hvis den er rød og sort, skal vi have den 130. Ja. Det er vores. Han ser mega cool ud. Det er vores. Og man kan få en højere level, det er meget, vi skal også have en sejn, ikke? Ja. Jamen det er, jeg tænker umiddelbart, den kommer til at blive brugt til at transportere ting, ikke? Når vi skal have ting rundt. Så vi skal trap den, eller hvad? Synes, det kunne bruge man godt, hvis man er, you know, try hard, ikke? Men jeg tænkte, vi ville bare grænne rundt og kite. Det gør vi. Ja, den lander. Så vi nu, hvis vi skal løbe. Oh no. Flemming tænker. Det er Flemming godt. Oh, sådan på mig. Jeg kiter bare lidt rundt, nu den på dig. Hvor mange skud skal sådan en have? Ret mange, tror jeg. Vi kunne have kigget på det inden. Og næsten død. Og nu flygter den. Og Tommy, kan du tage fat i mig? Ja, perfekt. Og så er vi efter den. Det fungerer det her. Så skyder jeg den bare ned. Ja. Bum. Okay, det er den ramt ikke. Måske lidt længere foran den måske. Og den flyver selvfølgelig væk fra os. jeg tror jeg ramte. Hvor? Hvor ramte mig? Ja. Og dig. Ja. Den faldt om! Pas på med at komme for tæt på dem der. Kom. Hvad for nogen? Det er ikke normalt stikord, det der er nu. Jo, der. Okay. Eller hvad? Jo, det er normalt stikord. Det finder du ud af. Og så sætter du mig bare ned i hovedet på. Der er en fugl efter mig. Vi skal nære. Hvad leveler den i? Ikke lige. Den er 85. Det er fint, ikke? Jeg skal lige lande, fordi jeg er ved at løbe tør for stenene. Ja, jeg kommer og har dig. Jeg har noget prime meat på mig. Ja, jeg tror også, vi får prime meat her. Sådan der. Den i 85 er død. Jeg fik 2 prime meat, 4 prime meat. Vi kunne bruge modden, men det kan godt være, der er langt over til det. Raw prime meat. Der er 6 stykker her. Hvem ved man, hvad den spiser? Det ved man bare. Når man googler. Man googler. Ja, det er det, jeg hører. Tommy? Mhm. Prøv at kigge ned ad bakken. Åh, men jeg er hjemme væk. Ja, dem skal vi lige have væk. Inden de spiser vores fugl. Det er rimelig cool sådan nogle. Jeg tror ikke, de kan smide os af vores mount, så. Kæmpe.
der er jo også stikord og sådan noget. Ja. Det er lidt som om de andre ikke stole på dig, der er damage. Nej. Og hvorfor er det kun mig, der falder af? Fordi brølet var henad mod dig. Ja. Okay, den ene er død. Ja, den fik lige beat mig der engang. Og... Der var et eller andet, der var efter mig. Også nu. Nu er det lortet ud. Det er godt. Tror jeg. Det er efter mig. Ui. Det var injured. What? Hvordan skadede mig? Der er sådan nogle små fugle, der skadede mig i stedet for mig. Ja, du har ramt de morfodons. Den ene af dem er død, men de to andre, de ligner de højde dem. Så jeg har bare kitet dem væk. Så lander jeg herop. Men... De løber ikke tilbage igen, jo? Nej. Den ene gør. Ja. De kan ikke komme op til mig. No way. Ja, det er tæt på. okay. Du kunne godt nå mig. En 135. Ja, de morfodons, de er ikke til at lege med, assume. Og jeg kan ikke kajte dem ud over vandfaldet her. De morfodons, det her, der var lige nakket begge to. Ja, de kan bare skade en igennem. De skal ikke nakke ens dino først. Og jeg har kajtet dem væk, de er faldet ud over vandfald. De er helt gone. på det sætter der helt røde Arsene Service. Ja, der er en orange en. Ja. Så der er en meget orange en, og de er level 60 og 15 og sådan noget, så de er ikke spændende. Ja. Men de er flotte. Det er de. Så er vi bare tilbage, så er der nogle andre der. Ja, den er meget død, Shumi. Ja, jeg skulle lige sige, det er sådan nogle andre, der har spist den. Og lige bare en sabelt tager en stig igennem. Og så ligger der også en skorpion. Let's go. Vi finder en ny. I fucking called it. 135 bricks. De spawner i nærheden af sådan nogle klipper og sådan noget. Der er en 140 mail herover. Og så ser mega cool ud. Og hvor herover? Lige i starten af... det der sorte område. Lige i starten af... Lige bag dig egentlig. Nej, det er dig der. Nej, okay, det var ikke dig. Ved du, hvor den der Rex er han? Nej, men jeg tror godt, jeg ved, hvor der er henne. Og den her Arsene tager, hvis jeg følger med mig. Kom, buddy. Det er ellers, så dør du til en Rex, nemlig. Hvor er det seriøst sygt typisk. Den her, den er sejr, Shobi. Det er fint nok. Sejr en sort rød, det tror jeg ikke. Den er sort og orange, det er meget sej. Okay. Hvordan? Det er også sej. Kom nu. Skal lige her. Hvis vi kan få den til at falde om heroppe, vil det være perfekt. Yes. Jamen, jeg starter med at skyde på den. Ja, ikke? Jeg ramte ikke. Tank. Jeg ramte ikke igen. Jeg måske komme tættere på. Er det der? Åh, det er ikke ramme. Og den er der. Au. Au, den skubber. Okay, det tog meget skade af, eller noget. Vi skal passe på med at kite den ned ad bare. Stik af. Åh, ja, det gør den ikke. Jo. Så burde du ryge ned nu, ikke? Jeg kan også få gik stykker. Jeg henter lige... Come on. Den faldt! Høj. Jeg valgte lige at hoppe lidt ned ad bakken, men det brækkede den benet af. Den overlevede med 311 liv. Så we good. Nu skal vi bare sørge for, at der ikke kommer noget i nærheden af den. Prøv at vi try harder. Så er den der. Så kan vi... Level 209 starter den i. Der mangler en sadel, Shum. Ja, det er dig. Var det ikke dig, der skulle lave den? Nej, det kan jeg ikke. Den er altså cool med det orange der. Mm.
Ja. Hvor meget vægt har den så på sig til at starte med? 624. Ikke dårligt. Får det lige til at hoppe ned. Ja, ved du hvad, den bliver vi glade for. Og kun 9000 stamina. Jeg hører, så længe det er under 12k, så er det godt. Stamina? Jeg mener fugl. Sorry. Ja, vi stikker mig på at stå lige. Stats. Jo, Tommy, vi tager den med hjem. Vi flyver. Og rødt drop, er det godt? Ja, det er det bedste. Men det er ikke tage det. Der er mega gode ting i det. Tommy, overtage det. Han er ikke højt nok. Hvor er det henne, Tommy? Ind til venstre. Tag det. Og det er de skoene lige om lidt. Hvad flyver? Er den ikke nede i vandet? Det lyder ikke rart at tage det op der. Den er lige på kanten. Der er en bare på spørg. Altså, jeg flyver dernede, og jeg ser bare to spinoer ind. Nede i vandet. Det der, det er spino. Spino og sted. Ja, det kan jeg da der godt se. Der er altid sådan 50 spinoer, der er nede, der render rundt. Rigtig godt sted at farme XP. Og der er en spino, der står lige oppe af den, Shumi. Og sådan 6 raptors. To spinoer og 6 raptors. Det er UF, der kan noget rigtig godt. Yep. Det er spino, står med... Jeg fik det. Okay, og jeg var for meget. Vent, kom mod dig, kom mod dig. Jeg er god. Hvad fik du? Holy shit. To sadler. En parasersadel. Ja. En megalaniasadel. Og så fik jeg en lance. Apprentice lance. Det lyder rimelig skrald, det vi fik. Ja. Ikke noget, vi kan bruge. Behold det. Det bliver jeg glad for. Sådan der. Så! Kom. Skal du med? Ej, kan den også grab. Ja, den gør det kun med én fod. Med ét ben. Fordi den er så meget stærkere. Ja, det er fedt. Fedt game. Fedt gameplay, det må jeg sige. Så er vi ude på tur. Vi kan lige se, hvor meget den kan bære, jo. Damage. Ja? Jeg kan ikke se noget. Og du kan ikke se noget? Jeg kan se meget, meget lidt. Jeg kan se, vi er ud over den sø nu. Ja, det er godt, hvad der skal løbe, Shumi. Er du okay? Falder du om? Ja. Shumi. Nu kan jeg ikke se mig. Så jeg samler ting op og sådan aktie. Det bliver nice. Jeg kan nemt se. Damage, er det muligt for, at du kan flyve mig tilbage? Jeg skal lige have... Damage, hvor er du henne? Er det der? Er det ikke lige over grotten der? Er det lige over? Bruger vi ikke lige dernede? Jo. Det er lige før, du kan hoppe dernede med. Han hoppede. Åh, han faldskærmer. Hey, du er sindssyg jo. Åh, det var dodge også lige. Pro. Nej. den kan bære meget mere, end jeg kan. Tyrannodon, eller vores Argentavis her. Hvilket det er mega nice. Så når vi skal rundt og hente sten eller jern eller noget. Så er den god af. Ja. Men jeg tænker, at vi slutter af her. Right. Er det bare at hoppe i seng? Jeg smider lige vores Argentavis lige op. Så ingen ser den, når de vågner. Sådan her, ikke? Jo. Den står bare stiger ned på dem.
Den er lidt sulten ud. Så. Godnat. Godnat.